For få år siden var du på forkant med den nyeste teknologi. Siden har du fulgt med tiden og udviklingen. Alligevel er du blevet overhalet af dit 6-årige barnebarn, når det gælder om at bruge en computer. Men det behøver ikke blive ved med at være sådan. For nu introducerer NetSikker nu den første computerskole for seniorer. Efter vores kursus er du blevet mester i at navigere rundt på informationernes motorvej. Du bliver introduceret for det mest nødvendige, som at kende forskel på en mus og en mus. Er det for simpelt? Hvad så med at blive introduceret til hemmeligheden bag en succesfuld online date? Hvis du tilmelder dig nu, modtager du den uundværlige bog How to Google the Shit Out of Anything. Du lærer også at lave virale film, som du kan lægge ud på nettet. Der går ikke lang tid, før du kan banke dit forkælede barnebarn i et hvilket som helst computerspil. Det her, det er kurset alle gerne vil tage, men det er kun for seniorer. Besøg netsikkernu.dk for mere information og tilmeld dig allerede i dag.